YouTuber, og tak for 10 subs. Det er meget svært, end jeg troede, men jeg gør det alligevel. Jeg redigerer videoer, og jeg får visninger. Jeg redigerer videoer, og jeg får visninger. Jeg har en kat, som hedder Zeus, og han er mega populær med 50 visninger. Jeg redigerer videoer, og jeg får visninger. Jeg redigerer videoer, og jeg får visninger. Jeg har en kat, som hedder Zeus, og han er mega populær med 50 visninger. Jeg redigerer videoer, og jeg får visninger. Jeg redigerer videoer, og jeg får visninger.